Vi vil starte med at se på de 3 klassiske ideologier inden for politik, og herunder også de politiske partier og deres placering. Målet for den her opgave, det er, at vi får lidt styr på de her ideologier, at vi finder eksempler på de partier, vi kender i dag, finder ud af, hvilken ideologi de placerer sig under. Og til sidst skal vi prøve at se sammenhængen mellem det og så vores eget byråd. Men allerførst så synes jeg, det er vigtigt, at vi får forklaret begrebet ideologi. Hvad betyder det? Ja, det kan man se her. Jeg har fundet en sætning, der beskriver det meget godt. Ideologi, det er et sæt af mere eller mindre sammenhængende idéer om, hvordan verden er indrettet, og hvordan den bør være indrettet. Og med det, så vil vi se på først opgave 1. De 3 klassiske politiske ideologier. Og her har jeg skrevet lidt om, hvad det er, jeg forestiller mig, at vi skal have undersøgt i forhold til det. Vi skal simpelthen have styr på de her grundlæggende ideologier, som er liberalisme, konservatisme og socialisme. Og hertil der har jeg lavet et skema, som man kan finde ved at klikke på dette link. Bliver vi lidt ind på en PBWorks side, som vi har lavet til jer. Nu skal jeg lige have flyttet den her. Sådan. Nej, det var så ikke nødvendigt, men den ligger i hvert fald her. Og det skema, der kommer frem her, der har jeg lavet sådan, at det er meget enkelt at udfylde. På den måde, at her ser jeg liberalisme, konservatisme og socialisme. Og der er simpelthen en kolonne til hver. Og så er det op til jer at finde ud af at få det udfyldt. Jeg forestiller mig, at I kan have lidt svært ved måske at nå det hele, hvis I skal gøre det eller hvad kan man sige, på samme tid. Det jeg tænker, det er, at I deler det imellem jer, og på den måde finder ud af, hvad de står for, de her ismer. Og så hjælper I hinanden, når I har fundet ud af det, så hjælper I hinanden i gruppen med at få udfyldt skemaet. Der er hjælp at hente til de her ideologier, hvis I går ind på samfundsfaget.dk. Der er der tekster, der beskriver de 3 ideologier, og I skal bruge jeres Unilogin til at komme ind. Og det er meget simpelt at finde de her 3 ideologier, og dermed bliver det også meget simpelt for jer at få udfyldt og overskueligt at udfylde det her skema. Det var den første opgave. Når den er lavet, så bliver det relativt simpelt for jer at gå ned til opgave 2, fordi vores politiske partier bygger deres program på nogle principper og nogle værdisyn, som vi netop har beskrevet heroppe i de ideologierne. Og jeg vil gerne have, at I finder eksempler på partier, som hører ind under de her 3 ideologier. Faktisk så er der en række nederst i skemaet, som I lige har arbejdet med, hvor man kan indskrive de forskellige partier. Der er også lidt hjælp at hente. Man kan gå på nettet og finde partiprogrammet for hver enkelt parti. Man kan igen gå ind på samfundsfag.dk. Og man kunne også prøve at besøge Folketingets hjemmeside. Der kan man klikke under partier, eller på partierne, og der kommer deres partiprogrammer frem. Når det er gjort, så skal vi prøve at se, om vi kan få det gjort relevant for os selv, hvad det er partierne de mener. Og til det brug, der skal vi bruge det, at der i november afholdes kommunalvalg eller byrådsvalg. Og byrådet består af politikere, og jeg vil gerne have, at vi finder ud af, hvilke politikere og hvilke partier, der er repræsenteret i vores byråd. Så I skal ind på kommunens hjemmeside, og der kan I se, hvem der er repræsenteret. I skal prøve at undersøge, om der er nogle alliancer, altså nogle samarbejde imellem de forskellige partier, og hvad det kan skyldes. Så vil jeg gerne have, at I diskuterer i gruppen, om der er en eller flere politikere i byrådet, som hvis du havde stemmeret, ville stemme på, eller absolut ikke ville stemme på. Og hvorfor ikke. Så det skal begrundes.
Og det fører så ned til, at for at man overhovedet kan komme i byrådet, så skal man jo gerne have nogle stemmer. Og hvad er det så byrådspolitikere gør for at blive valgt? Hvad er det, der er vigtigt for dem? Det var de 3 delopgaver i den første opgave her. Jeg har lagt opgaveformuleringen hernede på et mega langt link, også inde på den her PBWorks side. Det kan godt være, at nogle af jer har brug for ligesom at se det på skrift, og så ligger opgaven herinde. Så den kan I hente derinde. Og ellers så er der vist kun at sige til jer god arbejdslyst, og håber, at I siger til, hvis I skal have lidt hjælp.